Det er sjovt. Ej, vi skal filme den historie. Så, det skal ind i gruppen. 2 sekunder, Nico. Ja, lige nu. 4 sekunder. Ja, det er godt. Husk at slå med den. Kom nu, Nico. Det er citat. Ja, det var lækkert. Oppust. Det var lækkert. Giv den lidt tilbage. Da vi var... Skal du overhovedet med? Det var bare vente om det. Det er guld værd. Nå, fortæl det. Vi var tur på Rømø. Ja, nu kommer det. Så er vi ude på en række lige på en telt. Så blev der snakket om, at Lund, han er sammen med AK. Kan I huske det, han var sammen? Prøv lige sammen, han var sammen med AK. Shit, man ikke var sammen med AK. Så AK kommer ind og siger, hvad er der galt om? Så siger jeg sammen med dig. Det siger min kysse. Så går det lige sådan 2-3 minutter, så Lund får det til sig. AK, kys mig. Kys mig. Det skal jeg komme rigtig ud af. Det er tavligt, hva'? Det passer bare. Det var meget god historie. Det var en icebreaker. Nu starter det. Ja, det er en god start. Ja, men anden har vi lige sådan... Har du flere rigtig gode, du vil også fortælle nu? Jeg har faktisk lige en på tungen. Ja. Om Det er slet i tvivl om. Så vil jeg godt byde ind med en... Jamen, gemmeren. Kom. Ja, det ligger gemmeren. Sæt noget så. Det er roligt. Det er ikke nogen god historie, men det er... Det er selv historie. Det er en tak til en god kammerat af min, som er her i aften, som jeg desværre ser for lidt. Hvad var det? Det går... Du er fuldt brug til dig. 8-9 år tilbage, og jeg skal tage en... Ja. Jeg skal tage en spontan tur på min jernhest. En cirka 2 km op omkring kirken. Så sidder der en lillebror af, som jeg har aftalt med tidligere på dagen, at vi skal sgu drikke. Vi skal sgu bare drikke fuld i dag. Bare os to. Bare hygge os stille og roligt. Ikke noget med at kaste op i gangen eller noget derude. Det finder mig over på morgen. Mathias han åbner sin safari-bar, eller hvad fanden det er, han har bygget et eller andet pissestolt af den der bar. Det er det værste lort. Det er det værste lort af en bar, jeg nogensinde set. Men det er også brudt. Hvis man var frisk nok til at lige kunne løfte den væk og nå en bagved, og så har han også terninger, at man bedste var 2,5. Men det ender med, at Mathias og jeg kan sidde og drikker snaps og blue balls blandet med kok, og jeg ved ikke. Fucking klam. Men fuldt af løbe. Og så er Tisnhold, han kaster lige op over hunden, eller hvad fanden det var. Gang det var søbøn i pis. Men vi hygger os på en Mathias aften. Og det var pissegodt. Og jeg savner det, fordi Mathias elsker dig.